Det er natten mellem fredag og lørdag. Klokken er 3, og Clan B er ved godt humør. Humøret er højt? Ja, vi har det godt. Vi har fået chokolade. De er netop ankommet til en lidt nørdet post. Og så står der, hvordan vi skal udregne længden på de der elementer. Til frekvensen 618 MHz, og dimensionerne fås ved at følge. Opgaven er at bygge en analog antenne. Sådan en, som vi kender fra hustagene i det forrige årtusind. Nu skal vi teste, om den virker. Så vi skal sådan pejle os ind og finde ud af, hvor alle de der onde folk er henne af. Der er ikke rigtig noget tv-billede sådan rigtigt at hente her. Jeg kunne gætte på alt muligt inden for en 90 graders vinkel. Mads, nu bliver nødt til lige at ødelægge din leg. Vi er gået over den time, vi har aftalt. Okay. Så nu har vi lidt travlt. Fair nok. Vi satser på, at Jonas har fundet en retning. Ja. Skal vi indtegne og få det godkendt? Hvad? Ja, skal vi. Der var ikke et enkelt signal, men jeg vil sige, jeg havde heller ikke forventet, at vi ville få et soleklart tv-signal ind på en hjemmebygget antenne, der brygget sammen på 3 kvarter. Jeg havde heller ikke indtryk af, at der var nogle af de andre, der stod og så Nissebanden på Grønland på deres fjernsyn. Så har vi en retning, så må den være halvrigtig eller halvforkert eller et eller andet. Ja, men håndværket tæller også lidt. Og det var da okay. Så. Det synes jeg også. Retningen viser sig at være rigtig, og Clan B ankommer til næste post. Vi er enige om, at det bare er af med klumset så hurtigt som muligt, og så i vandet. Men klokken er 3:30 om morgenen. Og jeg har ikke prøvet at passere noget vand på det her tidspunkt af døgnet, så det er den udfordring. Ready to go. Kom så, Pete. Shit, der er sten her. Au! Er der sten der, du går? Ej, hvor er det koldt! For helvede! Kom det vandkamp, det her, eller hvad? Det er nice. Det er ikke engang så koldt, som jeg havde brugt. Nej, det er faktisk ikke så koldt. Det er også bag os. Det er meget lækkert. Altså, sveden rører lige af. Rygsønding er bedre. Rygsønding er hurtigere. Det sprøjter også midt i. Gå. Ja, det er vildt lavt. Ej, hvor mærkeligt. En hvad for det? Er det mand med? Ja. Det var dejligt. Det var rart at have noget tid til at sove. Det gik rimelig hurtigt med at komme ned i poserne, og så stod vi lige op lidt før og lavede noget lækker mad. Grunden til, at vi har lavet kaffe og vi har lavet ting her til morgen, det er at være på forkant, så det ikke er først, når vi er trætte og når vi er sultne og når vi kan mærke, at vi mangler energi, at vi begynder at lave de her ting, men at vi er klar, når det er. Og ligesom, i øvrigt så har vi jo fået den her opgave om, at vores blodsukker det skal ligge på minimum 3,5, og det bliver målt på alle mulige tidspunkter, så det er jo også vigtigt hele tiden at holde energien høj. At holde blodsukkeret højt er ikke morgens eneste opgave. Det, der skal ske, er, at vi skal lave et kæmpe A4-papir, som vi skal folde til en båd, og som Thomas han skal sejle i. Ja? Okay. Se med på mandag og find ud af, om Clan B's og Team Too Much Loves både de sejler eller synker. Jeg tror, det største problem i båden, det bliver tyngdepunktet. Altså, om hvor højt jeg kommer til at sidde op i den, om den bliver stabil eller ej. Der er 1,2 km her. Ja.